vi har jo et pressemøde, som var der i går. Ja. Og jeg sad og så det live, og jeg var bare sådan, jeg skrev nogle superbeskeder til dig, skrev nogle superbeskeder sådan lidt rundt omkring, hvor jeg bare sådan, ja, for pokker. Så jeg synes, vi skal prøve at se de første, du ved, 10 minutter, og nu er det jo ikke live, så vi kan godt pause det undervejs. Ja. Så jeg tænker, vi kører det på vores pausemåde, som vi har været gode til før. Det synes jeg, vi gør. Og så se, om jeg kan få det til at fungere. Vi hopper ind lige, da Mette Frederiksen, hun stiller sig ind. Og jeg har ikke set det før. Det bliver true reaction for true mig. True reaction! Fordi jeg magter simpelthen at se den her slags ting mere end en gang. Så den ene gang, jeg ser det, bliver nu. Yes. Så vi kører ser nu. Boom. Ja, så er det fint nok. Men der er også nogen, der kan komme med problemer på det her. Og vi kommer i problemer, hvis vi ikke stopper nu, fordi nu starter pressemødet. Statsministeren er klar. Velkommen til. Med pressemødet i dag vil vi gøre status på epidemien. Vi vil fortælle noget om, hvordan vi ser de kommende måneder, og hvad der er den mere langsigtede plan. I snart et år har vi nu kæmpet mod coronaen. Og bedst som vi kunne begynde for alvor at skimte målet, så er målstregen blevet flyttet. Mutationerne har ændret spillereglerne. For selvom det er... Okay, skal vi allerede bare stoppe der? Ja, vi stopper der. Det er jo kluster 5 og alt det her om igen, som vi har tæsket igennem. Men altså, sådan nogle vira her i flertal, de muterer jo en gang imellem. Det gør almindelig influenza-virus også. Så hvis man har som mål, at man skal have styr på alt hele tiden, plus mutationer, og der ikke må være nogen nye mutationer i landet, uden at man lukker borgerne inden og tager levebrødet fra dem og forfølger dem, hvis de vinterbader sammen og sådan noget, så kommer vi aldrig nogensinde til at være fri igen, fordi der kommer hele tiden mutationer. Det er uundgåeligt, og det kommer til at ske. Så jeg synes, vi skal være meget bange for, at nu er målstolperne flyttet hertil. Jeg synes ikke, vi skal være så bange, men jeg tror, at jeg kan godt forstå, hvorfor regeringen vælger at retfærdiggøre nedlukningen med det, jeg er ikke enig med restriktionerne overhovedet, det dræber erhvervslivet, det er fuldstændig idiotisk, men når der bliver set på Storbritannien med hvor høj smitterate der er, og hvor mange flere der er døde på grund af det, så kan jeg godt se, at når kernevælgerne af Socialdemokratiet er folk, der allerede står med en fod i graven, altså det er no offense, men det er jo sådan, come on, altså sådan er det jo, det er jo nogle gamle mennesker, så jeg kan godt forstå, at det giver mening for dem at lukke ned, når man kan se, hvor slemt det kan gå for folk, som måske har røget eller har spist lidt for meget af det søde, men det er noget rod. Vi kører videre. Ja. Positivt, ja, faktisk imponerende, at vi med årstiden og trætheden imod os alligevel er lykkedes med at banke smitten ned i Danmark, så skjuler de umiddelbare tal en alvorlig udvikling. Lige nu ser vi to tendenser på samme tid i epidemien. Den ene drives af den virus, vi kender. Den er på vej ned. Og den anden drives af den nye mutation, og den er på vej op. Før nytår udgjorde den nye mutation omkring 2% af de prøver, der blev analyseret nærmere her i Danmark. I den første uge af januar var det tal 4%. For sidste uge er det foreløbigt 13,5%. Så selv om de smittetal, som jeg tror de fleste er, og selvfølgelig hver eneste dag... Følger du smittetallene hver eneste dag? Ja, det gør jeg faktisk næsten. Ikke i weekenden, der gider jeg ikke at sidde og kigge på det. Men det gør jeg faktisk. Jeg har aldrig rigtig gjort det. Jeg lever i sådan nærmest en ikke-corona-bobble. Så hver gang der er nogen, jeg møder, der går meget op i corona, så vågner jeg sådan op og tænker, kan man også have det sådan? Altså sådan, hvis man ikke har lyst til at se andre mennesker, fordi jeg er lidt bange for at blive smittet, for eksempel. Ja. Så tænker jeg, wow, det havde jeg lige glemt, at man kunne have det på den måde. Ja, altså, jeg går op i det, fordi på grund af, altså, ja, her, grund af jeg tror, jeg vil sige i forhold til, at hvis nu, at den lige pludselig var fuldstændig eksplosiv, og alle folk faldt døde om, så er det værd lige at nævne en gang imellem, men det går den rigtige vej, og det er, og deres resonemang med, at det på grund af, at den mutation er steget, det gør jo stadigvæk, at smittetallet er meget, meget lavt, altså smittetallet ligger stadigvæk på landet 0,3 eller sådan noget på kryds og tværs af hele coronaen. Nu kigger man ikke på den overordnede tendens, nu finder man små mikrotendenser, der sådan peger i andre retninger. Så på en eller anden måde,
Det er jo ligesom at sige, når man er der nogen fattige i et land, så tænker man, og så siger man på Danmark, nej, det er der ikke. Men så finder man lige en ganske lille gruppe mennesker, der lever uden skov og ikke har noget, eller et eller andet sindssygt. Og så kan man fokusere på det, og så sige, at det går dårligt overordnet set. Så jeg synes, det er lidt et tryllekunstner-trick, sådan et sleight of hand, at prøve at bevæge pilen over på, at nu går det her lille bitte datapunkt, det går skidt, og derfor skal vi stadigvæk være lukket ned, og derfor skal politiet stadigvæk komme efter folk, der fester i deres garager. Man kan sige, at det lille bitte det datapunkt er jo legit nok for dem, det er legit for, men for den brede befolkning er det ikke så relevant, og derfor så er det så retfærdiggør det på ingen måde restriktionerne. Det er ægte, at der er en mutation, som der spreder sig. Ja, ja, ja. Er det 4 gange mere? Det er sådan et eller andet den stil, en normale corona, vi har været vant til, men det er ikke den rigtige løsning, der er kommet. Vi kører. Går den rigtige vej, så vurderer Statens Serum Institut, at den nye mutation er så smitsom, at den spreder sig selv med de meget omfattende restriktioner, der gælder i hele Danmark. Udviklingen med den her nye mutation og at den spreder sig, som den gør, den kan vi ikke stoppe. Men vi skal gøre alt, hvad vi kan for at forsinke den mest muligt. Derfor vil vores melding i dag for mange mennesker være nedslående. Nedslående? Det er du desværre nødvendigt nedslående. At forlænge nedlukningen af Danmark med 3 uger, og det vil sige til og med 28. februar. Og hvornår er det nu, at den gamle epidemilov den udløber? Det gør den 1. marts. Ja, det gør det faktisk lige der omkring, hvor de siger, at restriktionerne nu ophører. Så efter. Det ja. Føles som om, at de bare presser citronen til den allersidste blodstråbe, citrondråbe. Fordi man kører det lige indtil, at loven træder ud af kraft. Så det er som om, vi skal sgu have det hele med. Vi skal have taget al den frihed fra folk, vi kan, lige så lang tid vi kan. Ja, men de når at få implementeret en ny lov inden der. Hvis ikke de gør det, så får de en eller anden forlængelse af solnedgangsklausul indtil oktober eller sådan noget. Det tror jeg. Jeg ved ikke engang, hvornår den nye egentlig træder i kraft, når den først har været tredjebehandlet i Folketinget, om den sådan lige træder i kraft, når den anden slutter, eller den træder i kraft hurtigt. Før, og så ryger den anden ud. Jeg ved det faktisk ikke. Nej. Men de vil sgu gøre det meget hurtigt. Det tror jeg ikke, de kan nå at gøre inden den 1. marts. Igen. En forlængelse. Skal vi se videre? Ja, lad os se videre. Det er dog vores håb, os der står her i dag foran jer igen, at eleverne fra 0. til 4. klasse kan starte i skole tidligere end den 28. februar. Sådan, den 27. at vi kan få de mindste tilbage i skole. Statens Serum Institut er i fuld gang med at regne på det her, og vi forventer at melde ud om skolestart fra 0. til 4. klasse i starten af næste uge. Det er myndighedernes vurdering, at det netop er i februar, som vi snart går ind i, at den nye mutation tager over i Danmark og bliver det dominerende. Hvis vi på det kritiske tidspunkt, hvor det sker, samtidig åbner op og dermed øger samfundsaktiviteten markant og dermed øger smitten, så vil smitten i Danmark meget hurtigt kunne løbe løbsk. Det vil ske på et tidspunkt, hvor antallet af danskere indlagt på sygehusene med covid-19 stadigvæk er for højt, selvom at også indlæggelsestallet nu heldigvis er... Stadigvæk er for højt i forhold til hvad? I forhold til 0. I forhold til, at der ikke er nogen, der bliver smittet. Men jeg kunne godt tænke mig, at de går ud og så siger, jamen hvor ligger presset egentlig hen i forhold til folk, der er indlagt? Hvor mange er indlagt på sygehuset, hvor mange er indlagt hjemmeindlagt, altså isoleret for sig selv? Ja, hvor mange er på intensiv, hvor mange er i respirator, hvor mange alle mulige ting. Altså der er forskel på folk, og der er også forskel på, hvem der er indlagt. Altså er det plejehjemspatienterne over 80, der er indlagt? Er det folk, der i forvejen ville være indlagt, hvor de bare er blevet isoleret ud af de andre steder? Altså det er sådan, ja. Man det, bruger tallene så politisk, man overhovedet kan. Til ens egen fordel. Fuldstændig. Er begyndt at falde. Og det vil i øvrigt ske på et tidspunkt, hvor vi jo, som I ved, mangler at vaccinere vores ældre og de mest sårbare, blandt andet fordi leveringerne af vacciner er blevet forsinket. Med andre ord, vi ville sådan set have haft et rigtig solidt udgangspunkt for at gå ind i foråret i Danmark, hvis ikke de her nye mutationer var kommet til. Ej, hvor ærgerligt, hva'? Som sagt, mutationerne har ændret spillereglerne. Vi har set i andre lande,
ikke mindst i England og i Irland, hvor hurtigt den nye mutation kan bringe smittetrykket ud af kontrol. Og derfor kan vi med andre ord ikke genåbne Danmark nu. Jo, det kan man jo godt. Det er jo en politisk beslutning, om man genåbner Danmark, og man lader folk afveje den her risiko selv. Så når hun siger, at man ikke kan, så er det jo også løgn, ligesom andre ting, hun har sagt, også har været løgn. Er der noget, hun har sagt, der er løgn? Jeg ved godt, jeg chokerer dig som en stor fan af Socialdemokraterne. Hun har ikke lovet om noget på noget. Nej, selvfølgelig har hun ikke. I starten af corona, ikke om hjemler eller Nej. Om anbefalinger eller noget som helst. Nej. Hun er et sandhedsvidne, et sandhedsorakel. Hun er altid os. Vi fortsætter. Vi kan ikke lempe på restriktionerne, desværre. Og selv når vi får vaccineret flere, så bliver vi nødt til at gå forsigtigt frem. Så den mirakelkur, man havde på et tidspunkt, når vaccinerne kommer, så bliver det helt godt. Og så kom vaccinerne, og så blev det helt ikke godt alligevel. Så var der ikke helt nok vacciner, og så ville hun gerne have de der Astralis-vacciner. Og så ville hun gerne have dem ud, inden de blev godkendt, og de er faktisk blevet godkendt i dag. Men hun ville gerne have dem ud for måske 3 uger siden. Men det bliver jo aldrig godt nok, fornemmer man. Det skal nok blive godt nok. Jeg har håb endnu. Jeg har også håb på meget lang sigt, men på kort sigt, mens Mette F., hun sidder der, står der i det her tilfælde, så det ved jeg ikke, vi må se. Derfor må I heller ikke forvente en genåbning på samme måde, som det skete tilbage i foråret. Dengang der fik vi relativt hurtigt åbnet store dele af samfundet op. Det gik både bedre, og det gik også hurtigere end forventet. Vi kan selvfølgelig altid håbe på, at vi bliver positivt overrasket. Men det er i vores øjne rettidigt omhu, at vi allerede nu planlægger efter, at restriktionerne i Danmark desværre kun kan lempes langsomt. Så det, hun sidder og siger, det er jo sådan set bare, at vi skal nok på et eller andet tidspunkt åbne stille og roligt op igen, men vi vil stadigvæk gerne have kontrollen. Jeg vil stadigvæk gerne sikre mig, at der ikke er nogen, der... Der er ikke nogen, der dør. Så kan det godt være, at vi lader nogle af de små børn komme i skole. Men I andre, I skal blive hjemme. Det er samfundssundheden. Det er samfundssind. Så det kommer ikke... Altså. Men har vi nogle eksempler på folk, der virkelig har lidt under ensomhed? Jeg tror, du mente om politikere, der var meget glade for kontrol og magt. Ja, det har vi masser af eksempler på. Hvad siger du? Folk, der har lidt under... vi har masser. Altså, vi har masser. Og der bliver ikke snakket om... Der bliver ikke snakket om selvmordsrater, der bliver ikke talt på nogen måde om løsninger til her og nu til ensomme mennesker. Der bliver talt om den mentale helbred. Der bliver bare talt om... Gamle mennesker på plejehjem, der ikke ser deres familiemedlemmer i deres aller sidste tid. Hvis man skulle designe et eller andet ondskabsfuldt, så ville det være svært at designe noget, der var meget mere ondt, end det, jeg sidder og kigger på skal vi lige tage den med på din skærm her.